gang imellem blive enige om, at vi lige skal slå pander sammen ned i Odense der. Vi tager hver vores tog. Det tager en time 53 minutter for mig, og en time og 43 minutter for Jørgen. Så plejer det gerne lige at være sådan, at han mødte først op på Giraffe, som er værtshus inden Odense Bankdollen her. Så kan han få lov at give den først, og så kommer jeg, og den står klar. Og det er sgu bare hyggeligt. Vi får gerne en snak om verdenssituation og så videre. Ja. Og på Giraf her i søndags, da vi sammen med os, den skal vi, 2006. Der gik den som sædvanligt lidt over, og så var den uden til plastik, den smager nu ikke rundt en fin. Men der var også lidt sådan, vi tænkte, okay, de gamle de har været sammen i 25 år, eller været gift i 25 år. Hvordan fanden kan det lade sig gøre? Hvad skal der til, for at man kan have et ægteskab i 25 år? Vi sad og funderede sådan lidt over, jamen... vi lader bredt. Kom lidt frem til lidt den samme konklusion som mange andre åbenbart i aften også, når vi kom frem til, at det kræver et godt samarbejde. Og ja. Ja, det er jo noget med at arbejde sammen her. Vi har tænkt os faktisk, at selvom vi ikke er mor og far, så har vi alligevel været sammen i 22 år, Jørgen og mig, så er det ikke på den måde sammen, altså. Også nogle gange kommer det. Og vi er gerne så som brødre, altså der er godt nok 300 km i mellem os, men hvad medierne det giver os med i dag, så er vi sgu faktisk sammen hver dag, Jørgen og mig. Det er inspirerende, hvad man kan. Vi vil faktisk rigtig gerne vise et eksempel på, hvad samarbejdet kan være. Og jeg tror, grund til, at vi har så god samarbejde med os, som vi vil vise jer, det er sgu noget, vi har fået fra jer. Så det vil vi lige prøve. Og mens vi gør det, så skål lige. Skål! Mine damer og herrer, så har vi et eksempel på Oh.
mange ting, jo. Lær den, så kan være sammen i 25 år. Så, lige, så synes jeg sgu også godt, så kan vi godt gå lidt over til det seriøse her, fordi at som sagt tidligere, så kan man ikke det her, uden at man har fundet værktøj. Det er vi helt sikre på, at vi har fået færdigt. Vi er så stolte af at være så. Det kan slet ikke beskrives. Far, mor, længe leve. Og så satte han ind med den lange.